Mit navn er Jakob Moré. Jeg kommer fra et firma, der hedder Saxis, og vi laver applikationer til mobile devices, både til spil og til den mere seriøse del af applikationsbranchen. Det mest interessante for mig, det handler omkring networking, som altid. Der kommer en masse interessante mennesker i dag med forskellige indlæg om, hvad der sker rundt omkring i branchen, og det er altid interessant at høre om, hvad andre har gang i, og hvad der rører sig inden for den her branche, for det går virkelig, virkelig hurtigt. Og primært så handler det også om, at vi jo som land er meget, meget lille, og hvis vi skal tjene nogle penge på det her, så gælder det om, at være med ude på de store markeder, og der gælder det om, at vi alle sammen skal spille sammen i det her land, og lade være med at lege alt for meget konkurrenter, men i virkeligheden arbejde sammen, hvis vi tror, vi vil noget i den store verden. Så networking, networking og networking, det er de primære grunde til, at